dag skal lave en tasters. Og undskyld, vi laver så mange, fordi vi er nybegyndere, skal lige prøve at lære det lidt. Det skal... Vi har nachos. Vi har nogle med ost. Nogle uden ost. Og så er der sådan nogle mærkeligt stærke. Og så nogle runde. Vi starter med de her. Hallo. Nej, vi starter med den her. Vi starter med den her. 3, 2, 1. Ni. Hy! Det er bare fordi, jeg tror alle nachos, så... Ni. Okay. Så tager vi dem her. Det er lidt stærke. Ja, i 3, 2, 1. Ti. Ti. Og så med ost. Jeg tager lige en til. Good. Får 10 alt sammen, men altså den her får den 9. Det var ikke særlig meget smag. Vi elsker nachos, ikke også? Ja, nachos er perfekt. Det er min livret. Og min. Det er godt. Og vi skal nok lave flere af sådan nogle, hvor vi kun laver med en. Og vi skal også lave en med slik, ikke også? Nej, lille ting. På min kanal har vi lavet en med taste this, altså med hvor altså blandt selv slik. Og hvis der kommer navn, så er det min mor, så går lige her. Og tak for den her gang. Jeg håber, I vil se med i alle vores videoer. Husk at like og subscribe og kommentere.